Kom så, Abdul! Abdul! Yeah! Vi skal være gode ved børnene, så de får en god start, så de ikke bliver skuffet. Sådan! Nøj! Vi skal også give dem en hjertelig hånd, så de kan se, at deres familie er velkommen her. Altså, jeg har jo prøvet at få nogle unge med. Forfatter Pia Sigmund og fortæller Jens Peter Madsen er ved at forberede en lokal udgave af indsamlingsinitiativet Litteraturen samler ind til flygtningebørn. Men kæmpernes handsker lander hårdt og kræver en dans med blod og sved. Der er højt op til himlen, og der er langt ned til kineserne, og midt imellem bor vi. Et arrangement, hvor fynske kunstnere stiller op for at skaffe midler til børn og unge, der gerne vil have deres familie til Danmark. De er jo kommet til Danmark og er måske 13, 14, 15, 16 år, og de får en lille smule lommepenge hver uge eller hver anden uge. Men hvis de nu skal have deres mor eller far og søskende hertil, så koster det en rigtig masse penge. I forbindelse med de senere år store flygtningestrømme af flere og flere børn, unge teenagere, blev sendt på flugt på egen hånd for at finde fred og sikkerhed i blandt andet europæiske lande som Danmark. Jeg var under 18. Det var svært for mig, fordi jeg var under 18. Derfor jeg tog ansvar for min lillebror. Og ja. Mohammed, der som teenager flygtede fra borgerkrigen i Syrien sammen med sin lillebror, har fået asyl i Danmark. Men hvis han ønsker familiesammenføring med sine forældre, så skal han selv finde de penge, som det koster at få dem hertil. Noget, der kan koste fra 10.000 til 50.000 kroner. Beløb, der kan være svært at finde i et budget baseret på SU. Og det er egentlig lidt mærkeligt, at man bevilger en familiesammenføring, uden at der følger noget beløb til. Og det er jo så måske også en måde at begrænse familiesammenføringen på. For hvis man er uledsaget flygtningebarn og ikke har nogen familie her, og ikke nogen kontakter, så har man jo ingen muligheder for at gå ud og få hjælp fra anden side til at skillinge sammen. Hvor er du, Vincent? Har de også fundet en ø til dig? Skriver du, Vincent? Eller lader du dine ord flyde på vandet, så de synker, før de når frem? Jeg leder efter dine ord. Jeg har brug for dem. Ellers synker jeg. Salte dråber blandes med små betændte rifter af forvirring, der langsomt vil heles til ujævne ar, skabe nye tanker mellem mine ståsteder. Hamrer ind i mit åsyn, barnets fosterstilling, skyllet op på stranden. Shhh. Han sover. Væk ham ikke. Han drømmer livet tilbage. Du finder mig i dyreblodet, de slagtehaller. Så nu har græsrodsbevægelsen Venligboerne taget initiativ til en række indsamlingsevents lørdag den 29. september, hvor forfattere og andre kunstnere stiller op til arrangementer i Odense, København, Aarhus og Aalborg under overskriften Litteraturen samler ind. Ja, altså det er jo dem, der er med til at præge byens kulturliv, som kommer og læser op af deres ting. Og der er både ældre, yngre og musikfolk. Gisle! Gisle! Og mægtigheden blandt de voksne til at mærke. Den er som et fast greb i armen. De fleste har mistet alt i flugten over havet og tvinger flere desperate metoder frem for at overleve. De hvide telte, lange rækker af farende folk, affald i bunker, rationer, barnegråd, barmhjertighedens hvide engel viser sig. Godheden gror op af betonen. De tørre tårer rejser tilbage til hjertet, som ar, der skinner det inderste. Gisle, alle kæmperne trækkes af.
Ja, det er jo en ganske imponerende liste af kunstnere, som har meldt sig og vil bidrage til det her arrangement. Og vi sidder netop i dag og kigger på planerne for det, og der bliver jo så både musik at opleve, og der bliver en hel masse forfattere, som læser op af deres værker. Og der er jo flere, end vi havde regnet mig med og turde håbe på, ikke? Og derfor så bliver der jo selvfølgelig rigtig meget at opleve. Mens du smiler, mens du smiler. Et meget rynket ansigt. Og jeg kiggede op i et par alt for dybe øjenhuler. Og deroppe i bunden lå der et par lyseblå øjne, der altid løb i vand. Men de kiggede på mig. Og de smilede. Og de sagde, fortæl. Og jeg fortalte om alt det, som jeg gik og tænkte på. Og alt det, som jeg gerne ville. Og øjnene, de kiggede bare på mig og smilede og sagde, fortæl. Mens du smiler. Behovet for indsamlingsarrangementer, som litteraturen samler ind, er opstået efter endnu en række udlændingepolitiske stramninger i 2016. Og et spørgsmål, der presser på, er, om ikke det kan virke provokerende, at vi vil hjælpe flere flygtninge til landet i en tid, hvor det er fremmedfrygt og nationalisme, der præger den politiske dagsorden. Det er en lovlig familiesammenføring, og det er en lovlig aktion. Og ja, der er måske nogle mennesker, der synes, at det er bare for meget at give de her børn nogle penge til at få deres mor og far til. Men altså, jeg har selv været værge for en uledsaget flygtningedreng, og jeg kunne se, hvor utrolig meget han savnede sin familie, og den uvished, han levede i, for han havde ikke kontakt rigtig med sin mor, som var flygtet til Etiopien. Den var hjertegribende at se, hvordan den her dreng, selvom han skulle gå i skole, han skulle lære dansk, han skulle komme her, og han skulle lære Danmark at kende, men jeg tror, han gjorde det kun halvt, fordi resten af hans hjerte og hans tanker, det var hos hans mor i Etiopien. Nej, han kendte ikke april og solskinsbær, heller ikke talt og stikkelsbær, for han turde ikke gå uden for sin dør. Den lokale udgave af litteraturen samler ind, kan opleves i levende live hos den fynske opera, Teaterhuset Odense, lørdag den 29. september fra kl. 13 til 17. Lige nu så får vi jo alle sammen skattelettelser, og staten skærer ned på en masse ting, som jeg synes er fornuftige at støtte. Og så må vi jo selv disponere med det, som vi får i skattelettelser, og give det til noget, som vi synes er fornuftigt. Og det synes jeg, man skulle overveje at komme til det her arrangement. For det er virkelig nødvendigt, også for flygtningebørnene, at have deres familie at støtte sig til.